Og jeg vil gerne fortælle lidt om, hvad de forskellige strålingstyper de består af. Og her kan I se, at det her er en kemisk betegnelse for alfastråling. Det vil jeg starte med at fortælle lidt om. Alfastråling, den hedder 2,4 helium, altså det vil sige en alfakerne. Den er positivt ladet, så hvis for eksempel man har 87-215 francium, som møder radioaktiv stråling, så smider den henholdsvis 4 protoner og neutroner, og så det nederste tal, altså 87, der smider kun 2 protoner. Så den altså i stedet kommer til at hedde 85-211 acetat. Alfastråling består også af en større massefylde end beta- og gammastråling. En alfapartikel den er ca. 8000 gange større end en elektron. Ja, og så vil jeg fortælle lidt om beta. Det her det er så den kemiske betegnelse for betastråling. Beta det er negativt ladet og består kun af elektroner, som I ser her. For at få betastråling, så smider den en neutron, og så modtager den en proton. Betastråling den kan opfange signaler koblet til en maskine med afdækning imellem, men det vender jeg tilbage til lidt senere angående de alle tre. Men betapartikler de er altså også elektrisk ladet. Betapartikler de er elektroner, som skydes ud af en atomkerne med en rigtig stor fart. Så man se her, at det her det er så en kerne, og så her kommer så en betapartikel, altså elektron. Der findes faktisk 2 typer betastråling, altså elektron minus og elektron plus. Vi har kun valgt at beskæftige os med elektron minus. Ja. Og hvis man så ændrer den der alfapartikel, altså 83-207 bismus, så bliver det til en betapartikel, fordi en neutron ændrer sig til en proton og en elektron. Så det vil sige, at det øverste tal det beholder sine 207 protoner og neutroner, hvorimod det nederste tal det får protonen, så den kommer altså nu til at hedde 84-207 posmus. Ja. Og her kan vi se den kemiske betegnelse for gammastråling. Gammastråling den består af neutralt ladede partikler, og gammastråling den er elektromagnetisk stråling ligesom røntgenstråling. Gammastråling opstår, når en atomkerne skal af med en portion overskudsenergi. Det sker, når den enten udlader alfa- eller beta-stråling. En nydannet kerne befinder sig tit i sådan en ustabil tilstand, hvor den så senere ændrer sig til den stabile tilstand, ved at den udsmider den her portion overskudsenergi, som så er gammastråling, kan I se her. Ja, og gammastråling det er noget, vi har omkring os hele tiden, men vi opdager det bare ikke. Og så er det noget, der har været, det er mere end 100.000 år før det kom til jorden. Så det er meget gammelt, det vi har på jorden. Ja, og en heliumkerne, altså alfa-stråling, det kan kun trække igennem papir, kan vi se, så bliver den altså meget, meget svag. Elektroner, altså betastråling, den kan både trække igennem papir og aluminium, men så begynder den altså også at blive svag. Hvorimod at elektromagnetisk stråling, altså gammastråling, den kan altså både trække igennem papir, aluminium og beton. Så det er den, der har stærkest gennemtrængelighed. Ja, det var sådan set det, jeg havde. Det var